Og nu filmer den. Nu den sidste. Den aller sidste længerettede eksklusiv video med Rasmus og Gustav. Og Rasmus han er grim. Nej. Med solbriller på. Jeg har bare ikke solbriller. Men nu sker det længerettede. Det er mest har ønsket at se. Hvad har du med? Nu gør jeg det seriøst. Nej. I glæder jer. Jeg kan bare se det. Er I klar? Nej, Så kommer den. Vi går ned til Rasmus' hånd. Ned. Og min bukser. Som trøje op. Så med det blæser op. Og med tårlig. Snit. Dobbelt igen. Og nu kommer Rasmus. Han ser, nu. Smil Rasmus, det er så sjovt ud. Du har guldtænder. Han har guldtænder. Og nu vil jeg filme mig selv, uden at filme på mig selv. Er I klar? 1, 2, 3, nu. Ej, det ser jo helt normalt ud. Ja. Hvorfor ser det helt normalt ud? Det gør jeg også. Men Rasmus er ikke normal. Anker. Jeg er normal. Rasmus er normal. Anker. Og jeg er lækker. Og vil I se min datter? Datter. Det må I ikke. Og nu skal vi slås på træerne med Star Wars sværd. Vent lige. Jeg tror, det skulle ikke se det. Jo, jeg kan. Jeg synes skulle ikke det. Det er jo ret. Så, gå længere tilbage. Og nu vil vi begynde kampen. Au. Jeg skal lige den der. Ej, lad være med det, Gud. Så nu er vi stoppet med lysværende her. Det er så fedt. Og nu er vi stoppet med et kæmpe. Og nu vil vi lægge den tredje og sidste video ind på. Men det er desværre den sidste, det er den rart. Jeg udfordrer dig til og nu må jeg Rasmus' trommeskills fra i morgen. Ja. What the hell? Nej. Gå away. Nå, jeg synes, det bliver lidt kedeligt, den her video. Lad mig filme. Og Rasmus, han var det skabet. Nu går vi væk. Du går ikke fra mig. Nu låser vi døren. Vi låser døren.